Jamen, hvis du ikke gør, så... Jeg venter på, at du åbner. Hey, mit navn er Jens, og i dag der skal vi unboxe en... Oculus Rift, Det gør sådan her, ikke også, jo? Du skal have hænderne med, for ellers kan du ikke unboxe på den rigtige måde. Hvad så er det her? Har vi sådan en fantastisk klistermærke eller andet, hvad det fanden er. Men sådan rimelig flot ud, må jeg sige. Det er en fantastisk skattekammer, det her. Det er en skat. Jeg føler mig direkte ind i Indiana Jones-agtigt. Direkte? Jeg ved ikke, hvad fanden det er. Det er snart blevet sjovt. Vi kommer til at se mere af det. Sluk det, pisse. Ja. Hvordan kommer YouTube? Ej, filmer du mig? Nej, jeg filmer ikke. Hej, godt. Hey, Pjern, jeg vil faktisk gerne tage dig rigtig hårdt bagfra. No homo. Har du penge nok til den? Wow, man kan jo ikke få begge to med. Hvor Jens? Slow? Jens? Ja. Forum. Forum? Også det. Down. Ja, så det er her, hvor der er meget kaos stemning. Vi står her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til hinanden. Snak for Kristus. Hvad skal jeg sige? Okay. Hey, Soda! Fuck dig. Hey. Ha! Okay. Så er jeg på vej over for at give min gamle tastatur til en dejlig fan. Fordi du gav mig den t-shirt der, ikke? Ja. Og jeg lige har fået nyt tastatur. Vil du så have min gamle tastatur? Se, der er han. Med min gamle tastatur. Boom! Wow, para! Hej. Hej. Så lige midt på noget. Okay. Hallo? Så ser jeg med min næsebord. Molle, gå din vej. Gå din vej, Molle. Fordi at jeg kan godt mærke, når jeg ikke er velkommen. Ja. Det kan jeg. Så pjavn. Fuck dig. Jeg har det på video, Molle. Så kan vi lige så godt lige filme Gex her, mens han får kvindelig assistance til hans kamera. Fordi han ikke har... Det er fucking sort og hvid, jo. Bro, han har ikke styr på hans udstyr, så det... Han hager for nabo udstyr. Det siger til, hvis jeg er i billedet, ikke? Det er mig ikke.
Åh, oh, talent! Kan I huske ham der fra Talent et eller andet? Ja, nemlig, det var det, jeg tænkte. Så kunne han sige den lyd, ikke? Det noget, jeg du har alle talenter. Det har. Er I klar?